lyver aldrig. Udmærket lille by. Ja. Fin lille by. Ja, det er vist Olsenbanden, det handler om. 14 film produceret over 30 år. Nationalklenode. Det rammer bare lige ind i mit danske DNA. Det virker bare. Den første film om den elskelige forbrydertrio kom i 1968. Siden der er serien med den storbandende Egon Olsen i spidsen fået ikonstatus. Og så træffer man jer et par hundehoveder og en hængerøve, et par lusede amatører. Den dag i dag har Olsenbanden stadig Danmarksrekord i flest solgte biografbilletter. I 8 måneder har jeg studeret sagen. Men i dag undersøger vi, om Egons planer virkelig var skide gode, eller om der er en grund til, at de altid slog fejl. Skal du være min skyld? Var det ikke din skyld, vogn? Det var sang. Du er for fed, mand. Se stille! For kan det virkelig lade sig gøre at lytte sig frem til kombinationen på et pengeskab? Og bliver man bogstaveligt talt stivfrossen efter bare nogle timer i en fryser? Hvor er det skide koldt? Skyld. Jeg tager den. Ja. Og kan man overleve en redningsaktion, hvis ens gode venner springer hul i muren? Ja, værsgo, I små trøje. Her har I så en retningsbestemt sprængning. Skib det godt, Marve. Men Sigurd, du kan ikke sige Olsenbanden uden at sige pengeskab. Njet. Og så er det jo bare et stetoskop, gummihandsker, talkum, lytte, kruk. Ja. Og så åbner det sig. Det tyske Franz Jäger pengeskab, det er jo også et ikonisk pengeskab i Olsenbanden-regi. Og det blev introduceret første gang i Olsenbanden i Jylland, hvor Egon han åbnede sit første Franz Jäger. Desværre for ham, så er der bare et par tomme spritflasker, så... Er det svært? Du stille. Hold da helt kæft, der var slet ikke låst. Men det bliver faktisk bedre senere i samme film, hvor han finder et pengeskab i en bunker, hvor vi så får den ikoniske kuffert med sedler at se. Og en kasse med guld. En kuffert med sedler. Og en kasse med guld. Det stemmer. Der er jo næppe nogen, der tror på, at man med et stetoskop, gummihandsker og talkum kan åbne et pengeskab. Slet ikke et dyrt Franz Jäger pengeskab. Jamen, hvis du med næppe nogen mener mig. Jo, jeg tror på det. Det tror du godt, du kan? Ja, selvfølgelig. Lad os gøre som Olsenbanden har kørt til Jylland, så skal jeg sgu nok åbne sådan et pengeskab for dig. Hej. Velkommen. Hej. Hvad skal jeg gøre? Ja, vi skal undersøge i dag, om man kan åbne sådan et pengeskab her, uden at have koden. Ja. Det ser man jo i et hav af Olsenbanden-film, blandt andet Olsenbanden går amok. Olsenbandens sidste bedrifter. Og Olsenbanden i Jylland. Ja. Meget passende. Hvor vi er. Ja, det her det er jo Franz Jäger-skab. Det er jo det ikoniske skab, man altid ser i Olsenbanden-filmene. Det er jo lidt værd, ja. Hvad er det, der er historien bag det? Historien er, at Franz Jäger var oprindeligt kun brugt på film. Fandtes kun i film. Der har aldrig været en fabrik, der har produceret skab under navn Franz Jäger. Det begyndte vi så på Herning Pengeskabsfabrik, og det er så endt med det her. Ja, altså til det vil faktisk sige, at Franz Jäger-pengeskab, det var bare noget, man opfandt til Olsenbanden. Og så tænkte vi, lad os da lave det i virkeligheden. Det kender folk, det finder jeg. Det må vi have. Men det skulle være kræven, det skulle være et sindssygt godt pengeskab. Det er ikke for sjovt. Nej. Mærk på det. Men altså, jeg har prøvet rundt i det, og det er altså ikke en med lige liste ud af forhånden med det her. Kan du forklare os, Jeff, om låsemekanismen i sådan et Franz Jäger-skab her? Et pengeskab består godt set af tre dele. Ja. Dels en kasse i sagens natur. Så har vi en lås. Den afspærrer hele molevitten herude, som kommer ud og låser. Så det gælder om at få den lås til at frigøre, og dermed ikke lave en afspærring. Så kan du åbne håndtaget. Men det er sjovt, I har simpelthen taget noget ud fra fiktionen og gjort det til virkelighed. Og vi tager faktisk noget fakta og putter ind i fiktionen. Så det er meget sjovt, lille spændingsfelt, vi er i gang i her. Ja. Men skal vi ikke bare se, om det kan lade sig gøre? Først så har vi et stetoskop, ikke? Ja, det var det. Handsker? Er det ikke sådan, han altid plejer at sige? Jo. Nå, drenge. Og hvor skal man Jeg sætte har den? brug for absolut
Men altså... Ja, du skal nok bare finde ro, men jeg vil sige, det er ikke helt ligegyldigt, hvor han skal lytte. Lånen sidder her, det ved jeg om. Ja. Den arbejder den der vej, så er det herude, du lytter. Okay. Ikke deroppe, dernede. Nej, der. Nu er jeg kommet hele vejen rundt, Jeff, og ja. Hvad har du så lært af det? Jeg har lært, at det her er vel ikke en mulig måde at bryde ind i sådan en pengeskab på. Det er nemlig ganske korrekt. For det kedelige ved de lås, modsat på film, den siger ingenting. Der er stille. Ja. Men det kunne også have noget at gøre med, at du er en pengerøv! En hundehoved! En forpulet elendig amatør! Din impotente lille grødbunde! Kunne være derfor, at du ikke kunne få noget at åbne det. Altså, hvad fanden bilder du dig ind? Jeg er Egon Olsen, jeg har en plan! Jeg skal nok få det her op. Den plan, den vejer cirka 70 ton og kommer lige der. Og den blev bestyret af min gode ven Jorg. Det er en systemnøgle, der kan åbne alt det der. Hvad siger du til det, Jeff? Kan det ikke godt klare sådan en lille pengeskab der? Jeg tror, du vil lave en lille ris heroppe et eller andet sted. Det tror jeg. Du finder selv hjem, ikke? Vi har lige fået et lift. Det er det godt. Ja, vi ses. Ja, Nå, Hjort. Ja. Vi skal have åbnet det der pengeskab dernede. Ja, og det er egentlig umiddelbart tænkt mig, at vi skal gøre med den her granat her. En granat, hvor den virker ved detonation på anslag. Man kan sige, at det virker faktisk som en slags håndgranat, hvor den detonerer på selve, hvad det hedder, pengeskabet. Og så skulle pengeskabet gerne splindres fuldstændig. Når et sprængstof er brisalt, vil det sige, at det forbrænder med en hastighed, der er hurtigere end lydens 333 meter i sekundet. Ved detonationen vil granatens forholdsvis tynde skal smadres, antænde de 2 kilo sprængstof, samt udløse de tungstenskugler, der spreder sig under eksplosionen. Vi har jo fået at vide fra Jeff, der laver dem, at det er cirka 30 cm stål døren. Er 30 cm tyk. Er det noget, sådan en granat kan klare? Det er det, vi forsøger i dag i hvert fald, og det vil jeg næsten være 100 på, at det kan vi. Ja. Hvor var du sød. Du er 10 år gammel, men det bliver vildt. Jeg har aldrig nogensinde været i militæret, og det er jeg rigtig ked af lige nu, for jeg synes godt nok, det virker som et hyggeligt sted at være. Vi skal nok få det overvist om, at det er et rigtigt sted at være efter det. Det er jeg glad for. Bare godt. Jo, lad os da gøre det. Super. Kapav. Stakkels Franz Jäger. Jeg ved ikke, hvor jeg skal kigge hen. På løbet. Jeg kigger på boksen. Jeg prøver at kigge på begge steder samtidig. Nu var det lidt. Jeg tror faktisk godt, du kan komme til det bagover lidt på mig. Tror du det? Virkelig røv ud, den der. Jeg tror, det kommer til at sige så højt et bang, som jeg aldrig har oplevet før. Kom nu med den, far. Kom nu med den! Kom nu med den. Franz Jäger. Farvel. Nej, prøv at se, hvor du ryger derude, Larsen. Det er helt derude. Hold kæft, det var fedt. Men selvfølgelig kan man åbne et pengeskab. Egon Olsen, han har altid en plan. Altså, det stod her, ikke? Hold da kæft, mand. Det ligner jo simpelthen en dåsemakrel, der er blevet godt og grundigt åbnet. Ja. Hvad er i år? Vil du sige det som forventet, det her? Helt sikkert, I bad mig om at åbne, og det kan vi så konkludere. Det blev åbnet nu her. Vi glemte bare at sige, at vi gerne vil have en kuffert inde i. Nå, konklusionen er i hvert fald, at man kan ikke åbne et pengeskab, som Egon Olsen gør med et lille stetoskop og et par lyserøde handsker. Men hvis man har en god ven og en kampvogn, Så klarer vi jobbet. desværre får man ikke byttet indeni. Nej.
lidt sjovt.